Nummer 1. Undskyld, unge mand. Kan du vise mig vej til toilettet? Ja, hvad laver du? Jeg spiller ligesom Fortnite, og nu døde jeg på grund af dig. Okay, men kan du vise mig vej ud til det? Jamen, ved du da ikke selv, hvor det er? Men jeg husker ikke så godt. Åh, ja, okay så. Nummer 2. Må jeg gerne prøve? Nej, stop for helvede. Hej. Nummer 3. Gerne høre noget andet? Nej, stop med det der. Ja, jeg skifter vi lige en anden sang til en anden sang. Jo, nu skifter vi til. Nummer 5. Bare lige 5 minutter med, jeg skal lige spille det her game færdigt. Jamen, så går jeg ud og ruder i hele dit køkken. Eller en gæld med ham der. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I vil se mere af det her med mig, Andreas, så like og subscribe, så vi bliver rigtig glade. Så kommer der flere videoer i fremtiden. Hej.